Det var så hans kranie, da han tog den i ret, bare lige ned og klaskede sammen der på asfalten. Og man tænker, okay, hold da kæft, og så blev han evakueret bagud. Altså, Libanon, skal man lige rammesætte først, er jo en FN-fredsbevarende mission. Og der i 2009, da jeg sådan blev prikket på skulderen og fik at vide, at det kunne godt være, at det var det, det pegede retning af, og i starten af 10, vi skulle derned, der var det jo alt handlet om Afghanistan i medierne. Altså, det var jo store kamphandlinger, og der skete ting dernede, og Libanon var i en helt anden ende. Altså en helt anden skala, det kan slet ikke sammenlignes. Altså når jeg fortalte folk, at Libanon det er et sted, hvor hvis man ville, så kunne man tage en bil og køre ud og besøge de lokale. Og når jeg fortalte det til mine kammerater, der havde været i Afghanistan på de hold, altså klæben den lå nede i gulvet, altså det er en helt anden verden. Og min oplevelse, det første der sker, når man kommer derned, det er et kæmpe paradeværk. Fordi det ser godt ud, og det er flot, og jeg vil sige, når man er 20 år, og i øvrigt, jeg var den yngste mand på hele missionen, så det var også så god med, at man i et halvt år blev kaldt yngste mand, og hver gang, man skulle laves kaffe, så kunne vi altid sige, hvem skal lave det, det skal yngste mand. Nå, ja, så mit øgenavn i et halvt år dernede, det var drengen. Men når man så kommer derned, og det første, der sker, det er, at man bliver ramt af en parade med ja, hele Dancon-kontingentet, 1.500 mand cirka, af det indkommende og lidt af det afgående hold, og nogle pyntesoldater fra andre kontingenter, og alt er selvfølgelig med nedrullet ærmer og en blå halsklud og en blå FN-uldhat. Og alt ser flot ud, hvis man så lige indregner, at der var 37-38 grader og en luftfugtighed helt igennem loftet. Altså lejren lå under 5 meter fra kysten. Altså der var et stakit eller et hegn og sådan nogle klipper, og så kom Middelhavet. Og hvis man kan forestille sig, hvor varmt der er på nogle ferier til Middelhavet i august måned, så skal man bare tage lang uniform og støvler og en halsklude og beret på, så det eneste eksponerede hud, man har, det er ansigt og hænder. Og så stå i midtersolen og høre på en tale fra en italiener, der fortæller som det allerførste, at han skal nok gøre talen kort, fordi det er meget varmt. Så bliver man også lidt skeptisk, når man så efter 3 kvarter begynder at se sin kammerat og besvime. Og jeg husker stadigvæk, der var en ung sergeant ved siden af mig. Han stod, og jeg må nok sige, at jeg blev lidt døsig der på grund af varmen. Og lige pludselig laver man lige den der nikket og siger, hvad fanden var det? Og så bare lyden af en kokosnød, man taber fra 2 meters højde. Det var så hans kranie, da han tog den i ret, bare lige ned og klaskede sammen der på asfalten. Og man tænker, okay, hold da kæft. Og så blev han evakueret bagud. Altså sådan, når det farligste element på en FN-mission, det er paradeelementet. Og dem var der dem også mange af. Men det sætter også ligesom sådan en ramme for, hvad der var vigtigt. Hvis det så vigtigt ud, så var det vigtigt. Der var rigtig mange sociale aktiviteter. Fordi det mindede altså ret meget mere bare om en almindelig hverdag, bare i et sted, hvor at man havde våben, og du må ikke lige gå uden for lejren, uden at du havde en pistol på hoften og sådan noget. Men altså, de lokale var jo super flinke, og man kunne gå ud, og vi havde rigtig godt forhold til den lokale shawarma biks. Han hed Ali, ham der havde den, og hans familie, de var så rare og imødekommende, og vores læge havde været ude at sige, at det kan godt være, at det er lavet af bare sådan gasbetonblokke, og taget det er noget, nogle blikplader, der bliver holdt nede med bildæk. Men altså, hygiejnen fejler ikke noget, og vi kunne sagtens spise der. For folk, der har været udsendt flere gange andre steder, så de kan slet ikke, man kan slet ikke forholde sig til, hvor godt nogle af forholdene, eller hvor gode nogle af forholdene var dernede. Men stadigvæk, så skal man ikke leve i den her illusion om, at det er et fredeligt og civilt sted, fordi det er det ikke. Altså, syd for Litanifloden, som den hedder, der var der en klar grænse, hvor man sagde, jamen herfra og ned efter, der er det altså det vilde vesten. Det er altså de her gangster, bander, væbnede grupperinger, som styrede dernede. Men det var bare stadigvæk det her, den her mærkelige verden, hvor at selvom det minder om noget, man kender fra Nordeuropa, og de var flinke, og de var rare, og det var lækkert sted, og tingene fungerede, eller det kunne lige så godt have været i Sydeuropa, hvis man sammenligner med varmen, jamen, så er det bare en helt anden verden. Og fordi det er sådan en minimal stat, som det er, så er det ikke staten, der kommer og betaler og laver veje. Det var enten Hezbollah-militsen selv, der havde fået finansieret noget asfalt. Jamen, så havde de også krav på at have deres flag hængende hele vejen med martyrer. Og vi kørte nogle steder, jamen, der var det Iran, der havde sponsoreret noget asfaltstrækning. Og så hang der iransk propaganda hele vejen. Og det er vi altså ikke lige vant til i Danmark, at der står død over Israel på alle mulige banner, og så
flag med alle martyrerne, der døde. Og det skaber altså bare en helt anden forståelse for, at selvom man kan køre op i Beirut, og det var hyggeligt, og vi løb Beirut Marathon også. Vi var en 20 stykker, der tog derop i november og løb det der Beirut Marathon, og super fint, og der var jo amerikanere, og ja, der var også mange andre danskere deroppe, og det var rigtig hyggeligt, og slet ikke det. Men der er også bare en kæmpe geografisk forskel for, er man oppe i Beirut, eller er man syd for Litanifloden? Fordi lige så snart man kom syd for Litanifloden igen, jamen så var det en no-go-zone for civile. Man skulle have et ærne dernede, og så kom du tilstrækkeligt tæt på grænsen mod Israel, hvor vi var helt nede sydpå. Jamen så skulle du have et ærne der. Og sådan tanken om, at landet virker civiliseret og veludviklet, men stadigvæk have områder af ens eget land, der er fuldstændig afskåret, hvor man skal have enten et pas eller kunne dokumentere, at man bor der for at komme derned. Det virker meget surrealistisk. Og som ung 20-årig, jeg var jo ja, som sagt den yngste på holdet, der gav det mig sådan, det, jeg skal sige, det var sådan en spændende rejseindtryk at have. Altså jeg betragtede mig som sådan en slags udviklings- og dannelsesrejse. Netop fordi man oplevede en helt anden verden, hvor tingene ikke bare var nødvendigvis rendende vand i hanerne, og strømmen det kom kun lige nogle gange, fordi det store kraftværk oppe i Beirut, det havde Israel altså bombet for nogle år siden, og det havde man altså ikke lige råd til at bygge op fra bunden igen, så strøm det var sådan en måske-ting.